Jeg synes, Young Europe har lært mig, hvordan jeg bruger min stemme. Mange af mine bedste venner i dag kommer fra Young Europe. Det tror jeg bare er virkelig det kan, at man både kan have et politisk fællesskab, såvel som bare et fællesskab i at være ung. Altså, du møder nogen, der kommer fra en helt anden kultur, et helt andet udgangspunkt, fra nogle lande, der men aldrig rigtig egentlig har forholdt sig til. Et pan-europæisk fællesskab. Fra Tyskland, fra Slovakiet, fra Spanien, fra Italien. 2 unge mennesker lytter til hinanden og prøver at forstå et andet perspektiv. Så har man egentlig en meget bredere forståelse på mange forskellige problemstillinger. Og det er jo det, Young Europe også kan, at vi kommer fra virkelig mange forskellige baggrunde. Så vi bringer virkelig mange forskellige perspektiver til bordet. Så jeg synes, det var så inspirerende at være i debat med dem og i diskussioner med dem. Der var en sej ung feminist, som bare sådan åbnede mine øjne for, at den feministiske kamp ikke er slut. Og en af dem, jeg mødte, det var en fra Slovenien. Og lige så stille, da jeg begyndte at lære ham at kende, så fandt jeg ud af, at han var LGBT-person, som jeg selv er. Og havde mange forskellige politiske udfordringer for sig, eller strukturelle udfordringer i Slovenien, hvor han kom fra. Jeg opdagede lige pludselig, at han lignede mig ret meget på mange forskellige punkter. Jeg tror måske mange unge føler, at man bliver grint lidt af, fordi man kan have nogle holdninger, der for de ældre generationer virker lidt for ekstreme. Men jeg er sikker på, at de også havde holdninger, som virkede lidt for ekstreme for generationen tidligere end dem. Det, at vi er blevet introduceret til, at der er et alternativ, det tager jeg meget med mig videre i alt det, jeg laver. Det kan være hårdt at ligesom tage ansvar. Der sker mange ting ude i verden, der ikke er særlig rare. Og nogle gange vil det være nemmere bare ligesom at tage skyklapperne på og vende ansigtet væk. Det er så vigtigt, at vi støtter hinanden, når man så ligesom tør at engagere sig og melde sig ind i debatten. Netop også fordi det kan være sårbart. Man kan føle, at man ikke ved det, man skal vide. Eller hvad ved jeg? Jeg er bare 22 år og sabbatår.